Hey Mytte, vidste du, at sådan en ko producerer ca. 27 liter mælk om dagen? Ah, man må altså ikke drikke mælk. Må man ikke drikke mælk? Nej, det giver knogleskørhed. Hvad snakker du om? Ja, hvis du drikker meget mælk, så går du i stykker, og dine knogler bliver til støv, og din ryg falder helt sammen. Og så skal du sidde i den her resten af livet. Ja, nu er det jo ikke lige sådan, det hænger sammen. Åh jo, den er god nok. Det skete for både min mor, min bedstefar, min tip-oldemor, min tip-tip-oldefar og min tip-tip-tip-tip... Ej, altså... ...tip-tip-oldemor, som ellers var ret tip-top. Ej, hør nu, altså... Og de drak alle sammen mælk. Min mor har også altid drukket mælk uden problemer, og det gælder i øvrigt også for min morfar. De går faktisk stadig til badminton sammen, og han er 85. Det er altså ikke, hvad jeg har læst på nettet. Nej, men nu skal man jo ikke stole blind på alt det, der skrives på nettet, vel? Der står også, at jorden er flad. Og at slanger har ben. Knogleskørhed kan skyldes mangel på calcium, fysisk aktivitet eller D-vitamin. Men mest af alt handler det om arvelighed. Der er mange myter om mælk. De klogere på mælken.dk.